Sommeren 2017 begyndte indbyggerne i en liten by uden for Stavanger at mærke noget uvanligt med en indsjølægge ved. Efter midnat, specielt når månen var skjult af skyer, kunne man høre lav, barnlig latter og en viskende gråt, som kom fra vandet. Christina Berg, en 20 år gammel student, bestemte sig for at undersøge selv, efter at bedsteveninden, Emilie, forsvandt sporløst nær indsjøen. Politiet fandt kun Emilies mobiltelefon ved indsjøkanten med et billede igen. Emilies eget ansigt reflekterede i vandet, men øjnene hendes var unaturligt svarte og tomme. I løbet af de næste 6 årene forsvandt mindst 11 mennesker rundt indsjøen. Ingen spor. Ingen svar. Politiet afviste rygterne som overtro. Lokale legender siger, at hvis du ser dit eget spejlbillede i vandet efter midnat, vil refleksionen blive igen i vandet for altid, og dra dig ned for at tage din plads i dybet. Ville du våge at se efter?